Wichmann og bonuseffekten på TV2 Radio. Nu skal det fandme handle om musik. Nu skal jeg forklare danskerne, hvad musik handler om, ikke? Altså, vil man have blødbollehit, som Remy laver, eller vil man have storartet kunst, som jeg laver? Fordi jeg er jo nærmest forstander på kunst, ikke? Altså, hvad er det, danskerne vil have? Hvad er det, verden vil have? Vi vil have sådan noget lavkulturelt bagl, som Gina Rappen, hun sidder med sine dejlige sanggrupper laver. Altså, hvad er det, hvor er essensen henne? Altså, jeg burde kraftedeme være statsminister for det her land, så klog er jeg, altså. Rukaloka, de vil kraftedeme ikke svinge, selvom man hængte dem op i et træ. Altså, det lynchede dem op, ikke? Altså, for helvede, for satan. Man, de største delen af de danske kunstnere, de snakker, men jeg hører ikke efter, hvad de siger, for helvede. Det, jeg laver, det er kunst. Det er sådan, man laver kunst og hits på samme tid. For helvede, altså, lad være med at baste, det er det, jeg siger til jer. Vi skal hade hinanden, vi skal elske hinanden. Der skal være masser af kærlighed. Der skal både være had og kærlighed. Vi skal sparke til hinanden, vi skal af hinanden, vi skal røre ved hinanden, ikke? Altså, det handler om, lad være med at baste, jeg vil smage din sved under dine armhuler. Det er det, jeg prøver på at sige, ikke? Fordi det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. For det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Du må hellere skrive det ned. Ja, det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Nu skal vi ud over jordvejen. Vi skal ud over stepperne, for helvede. Vi bliver nødt til at grænske os selv. Til vi smager på hinanden. Altså, lege med nogle gorillaer. Tag i zoologisk have. Rid på en dværg. Jeg ved ikke, hvad du har lyst til. Giv en lille dværg en high five. Eller hvad hedder det? Stil dig ned til pingvinerne og fodre dem med nogle chips. Kims chips. Et eller andet. Gør noget. Altså, vi skal hoppe ud fra Storebæltsbroen og svømme til Afghanistan, som jeg også har sagt. Altså, vi smører mig ind i barbassier og ruller mig ned ad himmelbjerget. Mens fire finske dværge, de ydmyger mig med pinden og råber skældsord af mig. Altså, det er det, jeg har lyst til. Det er det, jeg har lyst til at se. Jeg har lyst til at se noget med essens i, ikke? For det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Du må hellere skrive det ned. Ellers glemmer du det nok. Det er virkelig det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Prøv lige at skrive det ned. Ellers glemmer du det nok. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. For helvede. Skriv det ned. Ellers glemmer du det nok. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Du må hellere skrive det ned. Ellers glemmer du det nok. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Nogensinde har sagt. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Skriv det ned. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Det er det klogeste, jeg nogensinde har sagt. Wichmann og bonuseffekten på TV2 Radio.